af Diana Bengtsen og grafik, Emil Thorbjørnsson. Drab er den mest alvorlige forbrydelse, der findes. Og drab har altid vakt opsigt og stor interesse i befolkningen. Når vi læser om et drab i medierne, eller hører om det fra venner og bekendte, er et af de første spørgsmål, der dukker op. Hvorfor? Spørgsmålet om, hvad der ligger bag et drab, er ikke altid let at besvare, fordi der kan være tale om flere og måske endda upræcise motiver, forklarer Ove Dahl, der er tidligere drabschef for Københavns Politi og har skrevet en bog sammen med Kurt Krav om netop motiverne bag drab. Drab i Danmark. DR's undersøgende databaseredaktion har kortlagt 1338 drab i Danmark i perioden 1992-2016. Det unikke datasæt giver en faktabaseret viden om den ultimative forbrydelse gennem 25 år. Hvem begår drab? Hvor begås de? Hvem er ofre? Og hvordan straffer vi for drab? Få overblik og detaljerne her på dr.dk. Se tema, læs også, interaktiv grafik, se drab gennem 25 år. Alligevel forsøger vi at finde årsagen bag, ikke nødvendigvis for at retfærdiggøre drabet, men for at forstå det og ikke mindst for at finde den skyldige. Drabschef, derfor slår vi ihjel, når der sker et drab, er der et motiv. Det er udgangspunktet for efterforskeren, der skal undersøge drabet. Selvom nogle drab kan synes uforklarlige, er der som hovedregel 7 motiver, der går igen, når et menneske slår et andet menneske ihjel. De 7 hovedmotiver er jalousi, profit, hævn, udstødelse, fanatisme, begær og magt, siger Ove Dahl. De motiver bliver brugt aktivt i efterforskningen, når man skal finde gerningsmanden. Det er motiverne, der driver drabet. Motivet begær er ofte der, hvor vi ser fjerndrabene, hvor der ikke er en forbindelse mellem offer og gerningsmand. Omvendt er langt de fleste drab begået i jalousi, såkaldte kontaktdrab, hvor offer og gerningsmand har en relation til hinanden. De kan eksempelvis være kærester, forklarer Ove Dahl. Læs også, sådan har DR kortlagt mere end 1300 drab i Danmark. Vi ser flest jalousidrab gennem hele sin karriere hos Københavns Politi, at den tidligere drabschef blevet mødt af hundredvis af drab. I min tid har jeg vel haft fingrene i omkring 300 drabssager. Og det hyppigste motiv af et drab er jalousi, og det er uomtvisteligt, siger Ove Dahl. Han har derimod sværere ved at pege på det mest sjældne motiv. Motivet fanatisme er nok en af dem, vi ser mindst hyppigt. Fanatisme er kulturelt bestemt, som eksempelvis Gazala-sagen, hvor en bror slår sin søster ihjel, fordi hun bliver gift med den forkerte mand, og familien derfor beordrer broren til at dræbe hende. Men det kan også være terrorsager, som er en anden form for fanatisme. Begge de typer af sager ser vi heldigvis ikke så ofte i Danmark. 7 drab med 7 motivdrab uden motiv. Selvom de fleste drab har rod i de 7 hovedmotiver, kan der også være baggrunde for drab, som ikke nødvendigvis har et egentligt motiv. Der bliver nemlig også begået drab under slagsmål eller under øjeblikkelig og kortvarig ophidselse og irritation. Der bliver begået drab i selvforsvar eller i medlidenhed, og sidst, men ikke mindst, så bliver der begået drab, der synes helt meningsløse, fordi de bliver begået af en psykisk syg person i en psykose eller med vrangforestillinger. Justitsministeriets forskningskontor har lavet en analyse af drab begået i Danmark i 2008-2011, og deres rapport peger på, at en del drab ikke har rod i de 7 hovedmotiver. Denne pointe går igen i den mere omfangsrige og historiske afhandling om drab i Danmark i perioden 1946-1970, skrevet af retsmedicineren Jens Peder Hart Hansen.